Jeg synes, det er noget af det bedste ved at gå på Anime K, det er nok alle de fællesskaber, som vi får. Altså. Man komponerer meget og er meget kreativ og spiller sammen med de andre. Og, altså, jeg vil sige, at jeg har fået meget mere kreativ tilgang til musik og, sådan, og til at spille. Mm. Ja, jeg synes, det er en, jeg ved ikke, jeg har ikke lavet så mange ting selv før. Det er noget, jeg eksperimenterer mere og mere nu, end jeg gjorde før. Så er der rigtig meget teori af at have musikkundskab? Mm. Altså, jeg ved ikke, jeg har udviklet mig meget, siden jeg startede. Man bliver jo hele tiden bedre, jo mere man spiller. Og her, der spiller vi jo meget. Ja, man får dobbelt lektioner, så man får to gange så meget, som man plejer. Altså, når man har 50 minutter, og man når meget mere. Det er rigtig fedt, fordi så har man mere tid til at øve sig, og så man lærer noget, og bare lære mere og blive bedre. Jeg synes, det er fedt, vi har både arbejdet med kun i vores egen linje, men også sammen med alle de andre. Det er sådan meget forskelligt, det vi laver. Det er ret sjovt. Altså, man skal kunne ture og springe ud i ting og bare gøre det. Hun har tænkt så meget over det. Det har været spændende. Meget anderledes. Det er ikke noget, vi har gjort før, jo. Man lærer mange nye at kende, og man lærer meget. Og hvis man brænder for musik eller en af de andre linjer, så skal man helt klart gøre det. Mm, ja, altså jeg synes, vi får rigtig mange gode venner. Så vi er alle sammen det samme, og så er det bare rigtig hyggeligt. Ja.